Vi har brug for at komme i træning. Rushby! Vi vinder ikke over Capgemini og North, hvis ikke vi øver vores samarbejde. Det er simpelthen essentielt for spillet. Derfor så skal vi øve en samarbejdsøvelse i dag, der viser, at vi er et ægte Counter-Strike-team. Nu er vi klar. Er I klar, Capgemini og North?